så er det en ny dag. 9 grader. Det synes jeg er meget. Går lige nu i t-shirt. Og ja, har min træsko på. Som jeg nævnte i mine sidste 2 videoer. Det er ret funny. Ja, funny. At jeg hele tiden har min træsko på nu. Men se den gode udsigt. Ja. Den er god. Men der skulle også mange muldvarpehuller. Ja. Og ja. Ellers så er jeg gerne at sige en stay green, stay cool, peace.